Nu vil jeg fortælle jer om drivhuseffekten og om den globale opvarmning. Her har vi jorden. Og nede på jorden, der udleder vi hver eneste dag en hel masse CO2 og andre drivhusgasser. Som for eksempel metan, som er det kraftigste drivhusgas, vi har. Og det udledes hovedsageligt af dyr og rismarker og lossepladser. Når vi udleder drivhusgasser her på jorden, så flyver de ud og ligger sig sådan som et lag, en slags skjold nærmest rundt om jorden. Og det gør altså, ligesom hvis vi viser det med en osteklokke her, at solstrålerne kommer ind, men de kommer ikke ud igen. Det er faktisk lidt ligesom et drivhus. I ved, om sommeren så er drivhus ekstremt varme, fordi varmen den ikke kommer ud igen, fordi der er glas rundt om, men solstrålerne kan sagtens komme ind. Og det er altså det, der gør, at vi har den globale opvarmning, og det er det, man kalder drivhuseffekten. Og på Grønland og andre steder, hvor der har været meget sne og is, der er der ikke ret meget længere. For eksempel på Grønland, der kan faktisk dyrke jordbær og kartofler nu. Og det sker altså på grund af den globale opvarmning, at der er smeltet en hel masse sne og is. Og det vil vi vise, hvordan den varme luft kommer ned på sneen og isen, og derfor smelter det. Hvis ikke vi gør noget ved den globale opvarmning, så smelter isen, ligesom den har gjort her. Skal vi ikke gå ud og lege sneen? Jo, lad os gøre det. Så. Skal vi gå? Ja. Hvis vi ikke får stoppet den globale opvarmning, så kommer vi aldrig til at lege sne mere.